Jeg kan bare ikke bevæge mig. Velkommen til Team Fortress, hvor jeg spiller sammen med Cookie. Og jeg spiller med Kasper. Yay! Mig. Nej, vi snakkede lige om mobning og sådan noget med, at... hvad hedder han, spørger Kasper, at han har lavet en musikvideo... agtig noget. Den lød faktisk meget godt, og det er rigtig, hvad han siger i videoen. Der er en link et eller andet sted, hvor I kan se den, hvis jeg håber på, at jeg husker det. Ja, skal jeg. Ja, ja, tak for det. Videoen kommer i hvert fald til at have mobning, så kan det være, at jeg husker det bedre. Nå, men altså, jeg ved ikke, har du lyst til at fortælle om nogle af dine mobningsoplevelser, eller? Ja, men det var, fordi det bliver jo så stadigvæk, hvordan jeg snakker. Jeg siger mange ord forkert, og så har jeg meget underlig form for at snakke. Jeg har meget dyb, mærkelig stemme, og det er der mange, som mobber med. Pisse til. Og så blev jeg mobbet med, at jeg bare var anderledes, fordi jeg havde ADHD. Det synes de var meget, meget mærkeligt, og de kunne ikke finde ud af at snakke med mig og sådan noget. Så jeg gad aldrig snakke med dem, så legede jeg til det samme med de små. Jeg var 12 år gammel, og så legede jeg med 7-8 år, og det var ikke særlig positivt. Eller jeg var 13-14 år, tror jeg faktisk. Fordi det var de eneste, som jeg kunne snakke med og lege med. Fordi det gad de jo ikke. Og de mobbede mig også. Så det blev jeg også mobbet af. Med. Så det har været en helvede at gå i skole. Jeg havde kun en eller to venner. Altså tilbage, eller bare på basis? Nej, på den gang. Oh. Jeg har aldrig haft nogen venner. Jeg har ikke nogen venner nu. Som jeg kan sige, kan du huske det der i skolen, og sådan nogle barndomsvenner, og sådan, det har jeg sgu ikke. Jeg har mistet dem alle sammen. Er det også på grund af mobning, eller? Mobning, og så flytter man skole, og, og jeg har været på syv forskellige skoler. Syv forskellige, eller 27? Syv. Kun syv, bare roligt. Altså 27 skal også lige overdrevet nok. Min far, han gik i... Han gik i 20 forskellige skoler. Var det på grund af mobning, eller kunne... Nej, det var ikke på grund af mobning. Det var fordi min farmor, eller min fars mor, ikke? Hun havde ild i røven, så hun skulle hele tiden rejse og alt muligt i hele Danmark. Så skulle han skifte skole hele tiden. Det er da vildt. Ja, men det var jo så ikke noget med mobning, men nej, mobning, det er aldrig sjovt. Jeg synes, det er latterligt, at det enten er det hate på internet, eller så er det mobning ude i den rigtige liv. Man kan sgu ikke stikke af fra det, og jeg synes, man har haft den emne op 10 milliarder gange, mand. Og jeg synes stadigvæk, der sker en skid med det. Altså, jeg på en måde oplevet på begge dele, både på sms og i skolen, så... Ja, det er sgu frygteligt sådan noget. Hvad hedder det? Det mobning, det er sgu aldrig sjovt. Nu skal jeg bare lige huske, hvad det var, jeg ville lige sige. det mobning, det er aldrig sjovt, men det, som jeg synes, der er problem, det er, der sker ikke noget ved det. Jeg synes faktisk, jeg vil gerne lave en video med det. Det kan være noget, jeg kan snakke med min chef om på min arbejde. Fordi man ser altid på dem, som der bliver mobbet og sådan noget med. At de bliver mobbet af det, de har grimme sko på og sådan noget. Men man ser det aldrig fra mobberens side med, hvad de synes om det. Hvorfor de gør det. Det vil jeg gerne lave en video om. Altså, er det ikke også lidt svært at få fat i en mobber? Nej, det er det ikke. Altså, nu er det ikke, fordi jeg har spillet heldig eller noget, fordi... Dengang jeg begyndte at starte med at blive mobbet, det var lidt... Fordi jeg ville ikke være uden for de andre, så derfor gik jeg sammen med de andre. Ja. Altså, uheldigvis så har jeg så også været med til at mobbe nogle personer. Ikke så forfærdelig grad. Jeg tror, at jeg mobbede dem én gang på en dag. Og så ikke, har jeg ikke gjort det mere, men... Ja. Altså, stadig. Jeg tror ikke, jeg har mobbet nogen... med vilje. Jeg har kommet til at sige nogle dumme ting og sådan noget til folk, men jeg har ikke ment det.
Nogle gange så siger jeg, åh, hold kæft, man, nogle grimme sko, du har. Og så bliver personen ked af det, men jeg sagde det ingen tal ikke for at være ondt. Så derfor siger jeg altid til mine venner, at det kan godt være, at jeg kommer til at sige en eller andet, så det måske lyder ondt, men det er ikke for at være ondt, fordi jeg siger, åh, de er lidt bøse røv, mand. Fordi han er bøse. Og så bliver han måske ked af det eller noget andet. Så siger jeg så til ham, jamen, bliver du ked af det? Nej, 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 det gjorde jeg ikke. Fordi han ved godt, at jeg siger det bare for sjov. Så det er også den der sort humor, som jeg har, som der kan misforstås. Altså, der er jo også nogle forskellige måder at sige det på. Altså, for eksempel, man kan sige bøsserøv eller bøserøv, som jeg der siger, også... Jeg siger sgu bøserøv, fordi han er bøse. Han er bøse med stor Ja, B. altså lige præcis. Men der er jo mange forskellige måder, man kan omtale det på. Det er rigtigt. Fordi han ved godt, at jeg har den sort humor ting. Så han ved godt, at jeg ikke mener det ondt. Men folk, som der ikke kender mig, hvor jeg siger, hold din bøse røv. Så kan de tænke, hold da kæft, den er røvhul. Hvordan fanden kan han finde på at sige sådan noget? Så ja, det, altså, det har jeg på rigtig, rigtig mange gange, hvor jeg er lidt, måske er lige lidt grov i tonen med at sige en eller anden. Men jeg mener det faktisk for sjovt, og så får jeg at vide 2 dage efter, at personen faktisk bliver ked af det. Ups. Så må jeg hellere kontakte dig. Jamen altså, det er også med, jeg forstår ikke, hvordan man kan holde ud og mobbe folk. Altså, dengang jeg var med i det der gruppemobbning, ikke? Var du død? Nej, jeg er så ikke liv. Jeg blev. Men altså, da jeg var med i det der gruppemobbning, det var så kun én dag, og kun én gang, hvor jeg mobbede den pågældende person. Det skal sige, at jeg mobber normalt, ikke? Men ja, det er så ikke noget, jeg fortryder. Ja. Man tænker ikke over det, før det egentlig er sket. Jamen det er rigtigt. Jeg synes også, det er godt, at der er så mange YouTubers, som går så meget imod det, at lave videoer og sådan. Det er jo også en stor emne. Jeg ved så ikke, om de laver det, fordi at det bare er populært at snakke om det og få stoppet det og sådan noget. Eller om det er, fordi de selv er blevet mobbet. Det er jo to vidt forskellige ting, at nu ved jeg, at hvad hedder han? Brian from Danmark. Han har lavet nogle mobning-videoer med at stoppe mobning og sådan noget. Men som eksempel ham. Jeg ved ikke, om det er, fordi han er blevet mobbet, og om han kender til mobning. Eller om det er bare, fordi han vil gerne bare være kendt på at lave mobning-videoer eller noget. Og hvis du ser denne video, så ved jeg godt, du er blevet mobbet, så nu tog jeg bare dig. Hvad fanden skulle jeg ellers? Jeg ved ikke, hvem jeg ellers skulle sige. Det var bare en person, jeg lige tog der. Men det er jo, ja. Du ved, hvad jeg mener. Men altså, det der med YouTuberne, der gør det, det vil jeg også lige sige, at så vidt jeg ved, så de fleste store YouTuber, som gør det der, det er jeg selv blevet mobbet. Altså, jeg vil ikke sige, at de små YouTuber heller ikke er det, for det er de alle højst sandsynligt mobbet, også. Tror jeg, på en anden måde. Selv mobberne. Det er korrekt, men mobben bliver nok heller ikke mobbet så meget, som dem, de mobber gør. Jamen det kan da godt være, at de har en stor på derhjemme, som der mobber dem eller noget. Det de har en dårlig liv derhjemme, eller andet. Jeg ved, måske er jo ret, måske skal vi ikke sætte fokus på dem, der bliver mobbet, men mere mobberen. Det var det, som jeg sagde her for, at man måske skulle prøve at lave en video med at snakke med dem, som går rundt og mobber og sådan noget. Jeg tror faktisk også, man har lavet nogle videoer om det, jeg kan ikke huske det, men det vil jeg i hvert fald gerne lave. Jeg har jo lavet den der video, som der hedder, hvad fanden kaldte jeg den? Jeg har lavet en mobning video, hvor man ser 4 forskellige mennesker, hvor de snakker om, hvordan de blev mobbet og sådan noget. 2 sekunder, ja. 2 sekunder. Ja. Godt så. Nå, jeg... Jamen, jeg er tilbage. Godt nok, så kan jeg lige fortælle historien igen, så cutter jeg lige det væk, hvor der var stillhed. Men i hvert fald, jeg har lavet en video, hvor der er 4 mennesker, som der snakker, og
fortæller, hvordan de har haft det med mobning og sådan noget. Sådan en video vil jeg gerne lave, bare omvendt med hvem de har mobbet, hvis de gerne vil snakke om det selvfølgelig. Lave det på den måde, med hvorfor de gør det, og om de får en kick ud af det, en eller andet. Det er jo mange gange det, man føler sig stor og alt muligt, når man mobber nogen. Ja. Det er jo simpelthen underholdning på første plan. Men altså, hvis nu du ikke kunne få fat i en mobber, så kunne du måske få fat i en børnepsykolog, der har arbejdet med folk, der er mobber. Ja, det kunne man. Det kunne man måske. Altså, jeg tror, det er lettere at få fat i sådan nogen. Ja, det tror jeg også. Men det er jo det. Det skal aldrig være nemt. Det skal aldrig være nemt. Kan du egentlig høre noget i baggrunden? Det er nok min computer, som der summer. Nej, altså, kan du høre noget i baggrunden over hos mig? En lille smule snak kan jeg høre, men det er ikke så slemt. Okay, 2 sekunder, det er bare fordi, jeg skal lige sige noget til min mor. Ingen panik. Okay, men er du ikke sikker på, at det væk, hvis jeg kan høre, hvad det er, du taler om? Eller, som nu. Ja, perfekt. Men mindre selvfølgelig, det er en eller anden med, at I vil springe en eller anden i luften, så... Ej, men bare rolig, det er det ikke, det kan jeg godt garantere dig. Okay, godt. Hun har ikke blandt mere Putin-planer endnu. Ja, puff! Jeg vidste, jeg skulle kigge efter den video. Det var sådan noget, CIA-året i New York. Nå, hvor har han det gamet med Kaspers video om noget terrorister i USA? Shit. Jamen, det er også sådan en rigtig mobbe-ting eller noget. Den synes jeg også, den synes jeg selv var lige lidt streng. Jeg siger, at de mor snakker om bomber og sådan noget, fordi det, I er jo, hvad hedder det? Muslimer. Ja, muslimer, det er I, har man jo hørt meget om jer og sådan noget, så siger jeg, I snakker om bomber og alt muligt. Hey Kasper, det er sådan noget, skal du ikke sige, sådan noget gør vi ikke, vel? Så jeg vil nu ikke sige det mobbing, jeg vil nu ikke sige det mobbing, jeg vil nu mere sige det bare... Nej, ikke mobbing, det er bare med bøndelses. Ja, eller mere idioti. Altså, for du ved, jeg læste en kommentar om, hvor vi var på et opslag, som Explode eller BT har lagt op, ikke? Ja. På Facebook, hvor det er, at vi åbenbart svigter afghanske tolke. Og så var der så en, der skrev, hold nu, jeg skal kæften med det. De fuldede lort, ligesom alle de andre muslimer. Jeg havde virkelig lyst til at svine om til det tidspunkt. Jeg havde den største lyst til at svine om til. Ja, det forstår jeg godt, men det skal man ikke gøre, fordi det kan ikke ende så meget galt, fordi han kan jo se, hvad du hedder, og... Ja, lige præcis. Det var også derfor, jeg lover. Så lad være med at gøre sådan noget. Lol. Så er jeg rød. Jeg kan godt lige gemme mig. Det blev nok også den... Der blev ikke så meget gameplay i det, denne her. Men er det færdig med optag? Nej. Nu skal jeg gerne være med. Nej! Hvad er du? Du er blå! Må jeg ikke være det? Nej, jeg er rød! Nå. Hvad fanden er det for noget? Hvad er det for noget? Jeg har misforstået. Seriøst, hvad er det, jeg har misforstået? Hvorfor er jeg... Jeg ved, måske skulle lave en podcast omkring mobning. Jeg har lavet så mange mobningsvideoer, at du er sindssygt mand. Så kan du lave en til? Jeg laver 80 andre mobningsvideoer. Men skal ikke bare lave en fælles kanal med mobning? Jo, vi laver en fælles kanal med mobning. Fint nok, skriv det. Så skal jeg gå ind på alle byens skugge og spørge folk, om de enten er blevet mobbet, eller om de mobber. First blood. Der skulle den torsk. Hvad er det for noget, jeg har misforstået? I er glas fyldt med urin. det var en lækker samtale, det synes jeg. Jamen, det var også lidt, jeg også lige spiste. Flaske med urin. Altså, du har kastet efter mig hele dagen. Nej. Det lyder bare dumt. Du kastede urin efter mig hele dagen. Men det passer jo! Det var en god campingtur! Nej, det passer. Da du bare skulle have de der kills, så kastede du med urin. Så...
Har I allerede fundet os alle sammen? Er du sindssyg, men det gik kun? Wow. The fuck, jeg har fundet en invitation til Counter-Strike. Dem er du decline. Åh, det er Remy. Yep. Har du også fået en? Ja. Hvad fuck, jeg blev ramt i urin! Du har gået under nu! Okay, ham her en snyder ikke. Ham kan I sagtens finde. Jeg drukner. Kan vi ikke, kan vi godt forklæde sig som vand? Nej, det kan man ikke. Hov, der går noget flydende vand. What the fuck? Der flyder. Du ved, til vand og til land og i luften. Vand og det var unfair. Der var en, som havde fortalt ham, hvor han var henne. Der var en, som havde sagt, hvor han var henne. Hvor var han? Jeg ved ikke efter. Ej, hvor unfair, mand. Hvor var han? Alle var gået derop. Eller hvor var han? Han var oppe i husen! Hvad fanden laver du? Jeg er juletræ, udenbart. What the fuck, man? Hvordan skifter jeg? Jeg kan ikke være en juletræ. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og jeg spiller sammen med Cookie. Jeg spiller sammen med Kasper. Bare vel.